guys, og velkommen til en week vlog. Den her uge, så starter jeg min uge i Esbjerg. Jeg er tog afsted. Jeg har været op 4:30 i morges, og så er jeg rejst til Esbjerg med tog. Fordi jeg skal filme lidt for Nice her i dag. Jeg arbejder lidt for dem. Har også snakket lidt med nogle andre bloggere, de har tilknyttet om gode tips og tricks osv. Nu her, så skal vi ned i deres salon og filme lidt og lave sjov spas hele dagen og ud og spise i aften. Og jeg bliver overnatter i Esbjerg, så jeg står inde på hotellet nu. Jeg tjekker lige ind, mens de andre er nede i salonen, så jeg bliver faktisk nødt til at smutte, fordi det er lidt uhøfligt, at jeg bare står her og snakker. For vi skal ned og filme her lige om lidt. Jeg filmer nogle klip inden fra Nice Hairs kontor før, hvor vi har brugt morgenen, spist noget frokost og haft nogle forskellige oplæg. Så det har været super fint, alt er gået som smurt indtil nu, så kom med mig rundt. Så står vi nede i Nice Hairs salon, som ligger midt inde i Esbjerg, og lige nu så er vi ved at sådan filme nogle forskellige videoer og lave noget content til Nice Hairs sociale medier. Vi skal til at filme nogle videoer lige her om lidt, og jeg har fået mig en makker, som er sindssygt god til at lave hår. Det kan jeg ikke selv finde ud af, så det er meget heldigt, at hun kan det. Har du lyst til at sige hej til kameraet? Så det er sådan, hvad det næste stykke tid kommer til at gå med at fjolle lidt rundt her og lave noget fedt indhold. Altså, der er sindssygt mange produkter herinde. Jeg var ikke klar over, at de havde så meget forskelligt. Det er sådan totalt shoppe-mekka for beauty-nørder, men hæng på. Så er klokken blevet 9, og jeg er ret klar til at komme i seng. Jeg har været op 4:30 i morges, så jeg er helt færdig nu. Jeg er hjemme igen fra en rigtig hyggelig middag med de andre Nice Hair bloggere og Nice Hairs ansatte, og det har været sindssygt hyggeligt. Vi fik dejlig mad, og jeg er også virkelig, virkelig mæt lige nu, sådan i food coma. Jeg ved ikke, jeg tænkte, at jeg skulle give jer sådan en lille tur rundt her på værelset, fordi er det det, man gør sådan med med hotelværelser. Her er stolen, hvor jeg har valgt at smide alt mit lort. Men man kommer basically ind her, og så står der en seng herover, bum, hvor jeg glæder mig til at ligge og hygge i nat. Jeg er så smadret. Der er lidt skrivebord her, lidt vandglas, lidt chips, kunne jeg sgu dig into those, og badeværelset. Det er lige meget, hvor små hotelværelser er, så er badeværelset stadig større end mit eget derhjemme i lejligheden. Ciao. Og en brusekabine her. Jeg tror faktisk, jeg takker af her for nu. Nu skal jeg bare have fjernet min makeup, og så tror jeg lige, at jeg måske skal se lidt på YouTube-videoer, og så skal jeg i seng. Vi ses i morgen. Ciao guys, så blev det morgen i Esbjerg, og klokken er lige nu 7:45. Jeg er på vej ud for at spise morgenmad. Rygter siger, at stedet her har en rigtig god morgenmad. Jeg har lige lagt makeup, prøvet nogle nye børster, jeg fik med hjem i går. Oh, look at that highlight. Det kan godt være, at det er blevet lidt slemt faktisk, at jeg har alt for meget makeup på, fordi vi så ude på badeværelset. Så man kan ikke rigtig se, hvor meget man kommer på. Kender I det? Nå, det skal nok blive spændende at se i dagslys. Nå, anyway, jeg skal i hvert fald ned og have mig noget morgenmad nu, og så skal jeg begynde at pakke sammen og lige så stille finde vej til toget og hjem mod Sjælland. Så er jeg kommet hjem igen i min lejlighed, og klokken er ved at være 20:20, så nu vil jeg lige snuppe en hurtig omgang frokost, og så skynde mig over på studiet, fordi jeg kan lige nå min forelæsning klokken 1. Og bagefter så skal jeg hjem og regne lidt på dagens opgaver, så kommer min veninde Camilla forbi i aften, fordi vi skal ud og spise, har vi lige fundet ud af. Vi snakkede om, at vi egentlig bare skulle spise her, men for at være ærlig, så er jeg ret træt. Jeg skulle lige til at sige fucking smadret, men det gjorde jeg så alligevel. Anyway, vi skal ud og spise i aften, fordi jeg ikke magter at lave mad, så vi har bestilt bord via Early Bird, som jeg faktisk har snakket om før. Jeg har lavet noget spons for dem engang, men jeg er blevet rigtig glad for den hjemmeside. Så vi har bestilt bord der igennem til i aften på en ny restaurant, som vi har fået ind på hjemmesiden. Og jeg tager selvfølgelig med, fordi den står på 3 retter, og det glæder jeg mig til. Guys,
så er det blevet onsdag, og jeg sidder lige nu på arbejde inde hos Maze, hvor jeg har fri om et par timer. Og så skal jeg videre og mødes med min søster, fordi hende og jeg, vi skal nemlig til et MAC-event inde hos Magasin, og jeg glæder mig sindssygt meget. Magasin, de holder tit sådan nogle beauty sessions med fokus på uddannelse af kunderne, og hvor man sådan kan komme ind og få one-on-one advice på, hvilke farver, der passer bedst til en, hvordan man finder den bedste foundation til ens hudtype osv., og bare sådan generelt holde sig opdateret med de forskellige brands nyheder, og det er så med MAC i dag, som jeg skal ind og opleve. De har en hel masse sådan coming up, og jeg glæder mig sådan meget til at se, hvordan de kommer til at forløbe. Og jeg har faktisk også en lille konkurrence i ærmet, apropos de her beauty sessions, men det synes jeg, vi skal snakke lidt om senere. Skal vi ikke sige, at vi ses inde hos Magasin? Så står jeg inde hos Magasin i noget, der hedder Kong Hans-salen, hvor MAC-sessionen kommer til at finde sted i dag. Jeg står sammen med Victoria, som er hende, der kommer til at filme for mig, og jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvad der skal ske. Jeg satser på at få nogle rigtig gode tips og tricks, som jeg selvfølgelig vil se frem til at dele med jer. Lad os lige kigge lidt rundt. Og det var sådan noget, hvor hele make-up'en blev gennemgået trin for trin, mens der blev givet en masse gode tips og tricks og fundet farver og formler, der passede bedst til den enkelte. Så jeg synes faktisk, at det var en rigtig, rigtig fin session, og jeg synes, det giver rigtig meget. Det kunne være sådan en ting, der er sindssygt sjovt at gøre med sine veninder. Jeg har lige noget at sige til jer sådan her i et af de næste klip. Det bliver ikke lige nu, det bliver, når jeg kommer hjem og sidder og kan koncentrere mig lidt. Men jeg har nemlig fået lov at udlodde nogle billetter til sådan en session her, og det er super cool, så hvis I vil vinde dem, så bliv lige hængende. Så er jeg hjemme igen efter MAC-eventet, og nu tænkte jeg, at jeg ville holde fri, men nej, jeg har da også lige en video, der skal redigere sig op, og så skal jeg gå i gang eller videre med den opgave, jeg skal aflevere på fredag. Så det bliver lidt mere arbejde for mig, inden jeg kan tillade mig at gå i seng. Jeg vil rigtig gerne i seng kl. 11 eller sådan noget, og der er 3 timer til, så jeg må hellere se at komme i gang. Og så ses vi i morgen, hvor der sker noget sindssygt spændende. Jeg skal nemlig interviewe Kat Von D, og jeg glæder mig så vanvittigt meget. I har stillet nogle spørgsmål på min Instagram, som er Nordic Beauty Secrets, by the way, hvor jeg har udvalgt et par stykker, som jeg også vil spørge hende om, og så havde jeg skrevet nogle selv, og mange af vores spørgsmål overlappede faktisk. Jeg glæder mig så meget til at få filmet og uploadet det interview, så stay tuned for that, og så ses vi i morgen. Dagens interview skal foregå. Jeg skal interviewe Kat Von D her om en halv times tid, så jeg er mega spændt. Jeg har selvfølgelig forberedt nogle spørgsmål, som jeg sagde i går. Jeg glæder mig sindssygt meget til at få det filmet og uploadet på min kanal, så I kan se det. Jeg har hørt, hun skulle være sindssygt sød, så jeg glæder mig helt vildt meget til at møde hende. Så er jeg hjemme i min sikre lille stue igen i hyggetøjet. Jeg sidder lige med en aflevering, der skal afleveres i morgen. Den var lidt mere langhåret, end jeg havde regnet med, så det tager lidt tid, kan jeg se. Jeg kommer ikke til at filme mere i dag, fordi jeg skal bare sidde med noget studie, og så tage hjem til min kæreste, fordi vi skal lave noget mad sammen og chille. Jeg har ikke set ham siden weekenden, så vi trænger lidt til at ses. Vi har simpelthen haft så travlt med arbejdet, så der har ikke lige været tid. Så det er, hvad der sker i dag, og det tænker jeg ikke, at jeg vil tage med til. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad der sker i morgen, men lad os se lidt på sagen. Vi snakkes ved i løbet af ugen, I suppose.
chiller hjemme i min sofa. Og jeg tænkte lige, at inden jeg afslutter den her uges vlog, så vil jeg sætte konkurrencen i gang. Jeg har lige alle informationerne på min telefon her. Jeg har nemlig fået lov at udlodde 2 billetter til Max næste beauty session i Magasin du Nord, som altså ligger i København. Så du skal have mulighed for at komme til København for at deltage. Datoerne er den 21. marts kl. 12 eller den 22. marts kl. 12, alt efter hvad der passer dig bedst. Jeg kommer til at udlade 2 billetter, det vil sige en til dig og en til din veninde, eller mor, eller kusine, eller hvem du nu har lyst til at hive med. Som sagt til en beauty session hos MAC, som går ud på, at man får 2 timers undervisning af en af deres make-up-artister i at lægge et make-up, og får en masse tips og tricks undervejs til, hvad der passer netop din farve, dit ansigt osv. Og inkluderet i det, så er der også et glas champagne og nogle snacks inden sessionen begynder. Og det foregår altså hos Magasin i København. Jeg vil forresten have et link til der, hvor man kan booke sig ind til fremtidige beauty sessions hos Magasin, fordi Lancôme afholder også, MAC afholder, der er en række forskellige mærker. Bobbi Brown afholder også noget, hvor man kan komme ind og få undervisning. Jeg synes, det er en super god mulighed for at blive bedre til at lægge makeup og sådan snakke one-on-one med makeup-artisterne og med andre, som også kan lide makeup. Det er en super hyggelig atmosfære derinde, når man sidder der og lægger makeup og sludrer. Så det vil jeg selvfølgelig linke ned i beskrivelsesboksen, hvis I vil kigge nærmere på det. Men hvis I har lyst til at deltage i den her konkurrence, så skal I selvfølgelig være abonneret på min kanal. Så skal I like den her video, og så skal I skrive en kommentar nede i kommentarfeltet, hvor I fortæller mig, hvem eller hvad jeres allerstørste makeup eller beauty-inspiration generelt er. Og I behøver ikke skrive, hvilken dato I bedst kan. I skal bare være sikre på, at I kan enten den 21. eller 22. hvis I melder jer til, fordi det er altså der beauty sessionsne er. Der står også alle detaljer i beskrivelsesboksen, bare hvis jeg har glemt noget, så gå lige ned og tjek der, just in case. I må også meget, meget gerne følge Magasins Instagram. Den kommer til at stå her på skærmen et eller andet sted, hvis I vil deltage. De har et super fedt feed med os, hvor de opdaterer nyheder og giver en masse inspiration om trends og nye produkter osv. Det er et feed, jeg selv følger og har fulgt længe, også inden jeg begyndte at samarbejde med dem. Det tror jeg sådan set var alt for mig i den her uge. Tusind tak, fordi I har set med i den her weeklog. Jeg håber som altid, at I har nydt den, og vi ses snart igen.